farvet alt det her op nu. Alt det lort her. Hvor man faktisk op. Hvad er det? Hvad skal man gøre? Så blev vi færdige med første portion af fejringen. Nu tænker jeg, at nu tager vi minilæseren, og så får vi kørt det væk, og så tager vi denne bag. Nu fik vi farvet alt det sidste sand op og alt det der, og der var også lidt, hvad skal man sige, plastiksnore og alt sådan. Træ også, det er noget efter vi var ude af hav. Så fandt vi et stykke træ, der lige taget mig fast i haven, det var lidt træls. Men nu skal vi have ryddet op på alt det her. Alt det her i vognen, og alt, jeg ved ikke om I kan se det deromme. Det skal vi have ryddet op på. Lad os komme i gang. Så fik vi ryddet op på det. Det kan godt være, at det her det ser ud som om det ikke er ryddet op. Men det kan sgu bruges. Anyways. Alt det her, det skal vi smidt ud. Og så skal vi også lige tjekke rundt omkring i maskinhuset, om der er lidt mere. Så lad os lige gøre det. Nu har jeg lige været rundt og kigget lidt i maskinhuset, der er lidt. Men jeg havde fuldstændig glemt det her over. Det skal jeg også have ryddet op på. Og det tror jeg ikke, det bliver sådan lige det sjoveste. Der ligger lidt... Der ligger lidt halsbånd her fra køerne. Det er de gamle halsbånd, der er jo forbrugerrobotter, og det ligger der i, så det skal også ryddes op på og gøres fint, og alt det der. Og så har vi også lidt grej herovre. Der er noget plastik der skal ud, der er nogle gamle fedtdåser og noget af det. Og så også noget klovn, tror jeg, der så skal ud af det her. Det skal nok blive sjovt. Så blev vi sgu færdige. Der blev ikke helt sådan 100% ryddet op, men der er ryddet op til nok, at jeg er tilfreds med i dag i hvert fald. Så vil jeg rydde op på det sidste i morgen og det. Så jeg håber, I kunne lide videoen. Like, subscribe, fortæl hvordan det var. Sig hvis jeg har noget, jeg skal gøre bedre. Tak fordi I så med.